I dag skal jeg male et billede, og nu går jeg bare i gang. Jeg har set mange videoer med, at der er folk, der tegner på den her måde, og det kan jeg godt lide. Hovedet blev lidt for stort, så jeg visker lige noget af det ud. Okay. Det her er min yndlingstegne-app, men jeg synes, jeg er bedre til at tegne på papir. Altid synes jeg er bedre til at tegne på papir. Ja. Prøv lige vent. Okay, så havde jeg lige fikset halsen. Så det med at tegne, det kan jeg godt lide. Sådan jeg har mange historier, jeg vil fortælle, men nogle af dem er private. Sådan, hvis man går ind på min kortvideoer, så kan man se, at jeg har lavet sådan en video, hvor der står morfar på. Det er fordi, jeg har nemlig mistet min morfar. Og det er nemlig min storesøsters fødselsdag i dag. Og jeg er glad for hendes vegne. Det er derfor, jeg tegner hende i dag. Sådan. Jeg vil ønske, at jeg var hende lige nu, fordi hun har fået en Stanley-kop, som hun har ønsket sig i virkelig lang tid. Man kan høre den ved siden af råbe. Jeg kan også høre min far snakke. Okay, jeg er tilbage nu. Jeg skulle bare lige på toilet. Og hun fylder 11 år i dag. Hun gør. Jeg vender lige tilbage, når jeg er færdig med det her. Så er jeg tilbage med, efter at have lavet det der. Så nu går jeg lige ind og skal finde tøjet. Okay, min storsøster trøje er lidt grå i det. Den har et mønster på maven, men det gør jeg ikke. Jeg vender lige tilbage, når jeg har farvet hele trøjen. Videre til hudfarven. Nogle gange kan jeg godt lide at tegne. Sådan, jeg har lavet mange kreative ting. Næsten over uendelige ting. Jeg har fået sådan et blomstersæt, man kan selv lave. Af min mormor. Og det kan jeg godt lide. Jeg er meget glad for det. Jeg har lavet mange blomster til en af dem. På et tidspunkt skal jeg nok love, at jeg laver en kort video med det. Så man kan se, hvordan de blomster, jeg har lavet, jeg har også lavet nogle til min mor. Det kan I også se i en kort video. Jeg har 2 forskellige sæt. En af dem fik jeg til jul. Okay, jeg tager en liste. Videre til skyggerne. Nu går jeg videre til øjnene. Jeg rykker den lidt længere ned. Ja, okay, jeg vender lige tilbage, når jeg har lavet de pæne øjne. Nej, ikke alligevel.
gange kan min storesøster være lidt ond mod mig. Okay, så tager jeg en hvid farve. Så zoomer jeg ind. Jeg vidste bare, hun havde en t-shirt på. Og så havde hendes t-shirt også noget hvidt på maven. Så var der mønster derinde, men det tror jeg ikke, jeg kommer til at lave. Okay. Tid til munden. Jeg laver en næsen. Jeg laver også lige skyggen herunder. Jeg vender lige tilbage, når jeg har gjort det. Okay, så fik jeg lavet skyggen. Skyggen, mener jeg. Nu går jeg ind. For jeg kan gøre det her. Fjern alt det her. Jeg gør den lidt større, så det er nemmere. Ja. Min storesøster dråber. Sådan der. Og så går jeg lige... Nej, prøv lige vent. Sådan. Og så går jeg ind på hudfarve. Og vi skal jeg lige det der ud. Nu går jeg ned til mønstret her på tøjet. Det var noget blåt noget, der var på tøjet. Og nu tror jeg nok, min storesøster har fundet teenager nu, så du kan råbe mig lige så meget, hun vil. Så min jeg står lidt rød her. Okay. Det her var den første episode af Mal og det. Så hvis I vil have flere episoder af det, så skriv nede i kommentarerne, og når I er dernede, så må I også gerne like og subscribe. Vi ses. Ha' en god dag.